Christoffer Johansen, da I kommer foran 1-0, der tænker jeg, at du sidder vel og har gode fornemmelser omkring det hele. Jo, det er jo altid fint at komme foran, kan man sige. Og vi får en god start på anden halvleg med at komme foran 1-0 sådan forholdsvis tidligt. Og det er lagt sammen med, at vi egentlig er rimelig fornuftigt tilfreds med første halvleg, hvor at vi tistet har lidt chancer hister her, men hvor vi egentlig synes, det måske er lidt selvforskyldt, og har sådan rimelig okay styr på begivenheden, og så sad man jo selv sagt med en god fornemmelse, men det var kun ganske få minutter, 5-6 minutter, tror jeg, inden tistet får udlignet. Og derfra må vi sige, der har vi mere eller mindre resten af kampen rigtig svært. Så det var en stakke frist. Var det, skal man sige, en for stor mundfuld i dag? Ej, det ved jeg ikke, om det var. Altså, jeg vil ikke tage noget for Thisted, fordi det er et fint fodboldhold. Man kan sige, at nogle af de ting, de også er gode til, det er blandt andet at holde et stort fysisk og stærkt tryk på modstanderen. Og det giver vi dem gode betingelser for, da de er kommet bagud 1-0, der er ved at betegne det som et mindre kollaps for vores side. Og det er ikke at tage noget væk fra Thisteds præstation, men vi kan først og fremmest kigge til os selv og så sige, at det vi præsterer, da de kommer på 1-1, det er ikke godt nok. Og hvis det er det, vi kan præstere, så er det også et logisk resultat, det der sker i dag.